Velkommen til Paradise Bofællesskab, hvor lærere med alt for meget personlighed skal kæmpe om den ultimative præmie. 3 gange så mange fridage og fri kaffe resten af livet. Hej hej. Hvis nogen tager min formelsamling, så kommer Otto efter dem, og jeg siger jer, I kommer ikke levende herfra. Forkert vej. Hej. Står jeg fint her, eller skal jeg? Ja. Altså, der er noget, der blinker der. Jeg ved ikke lige, hvad sker. Vilma? Kan du, hvor er Vilma? Kan du ikke lige komme her og hjælpe mig? Skal ikke grine! Bonjour! Glædelig mandag! Hej Christina! Hej, så kører det sgu. Det er godt nok køligt i dag, hva'? Kan du fransk? Hej? Ja, så siger man ligesom hej, altså. Så længe der bare er rent ryddet og lige, og der må selvfølgelig også godt være en lækre dreng, som Mads Mikkelsen, det vil jo ikke skade. Bonjour, comment ça va? Så, hvordan har du det, Charlotte? Jamen jeg har det egentlig fint nok, men jeg savner selvfølgelig Vika og Sager. Og især lille Otto. Okay, det forstår jeg godt. Men hvor er Lise? Det ved jeg ikke. Skal vi ikke prøve at finde hende? Jo. Entschuldigung. Oh nein, wo ist der Kellner? Oh my god. Cheers. Bare rolig, frøken. Jeg har husket at lyse ud. Hey! Se her! Mosmer! Hvad så, mister? Kan I mærke du? Vi er helt op. Ding! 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 Hej Mohammed. Hvor fanden er Natasha? Hun sagde, der ville være gratis kebab. Men heldigvis har jeg taget en SOS, eller 2-3 stykker med. Det er også lige meget, hvor mange der skal bare have nok. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg har meldt mig til, men det skal nok blive en god oplevelse for mig med guitar. Ved du hvad fotosyntetisk
transportkæde betyder. Det ved jeg ikke. What's up, bro? Oh, okay. Man, I don't even know why I'm here. They're supposed to be free coffee. I like that. And don't trust what the government tells you. It's all a lie. The system's a lie. Hej og velkommen til den første parceremoni. Men er der nogen, der har set Tina og Natasha? Nej, jeg har sgu ikke. Nej. Ned i tekst og i karakter. Eller nej, vent. Har jeg sagt det før? Alting tæller i Tinas bog. Ja, den er helt sikkert ikke sagt før. Hvor er de andre? Nej, nu. Nutid så. Start, komma, for eller for. Komma før at. Komma før som. Og så. Start, komma, for eller for. Komma før at. Komma før som. Og så. McDonald's! Det kunne jeg sgu godt bruge. Jeg skulle godt komme af til det her. McDonald's har jo mistet trofast kunde. Der var jo ingen, der hjalp mig. Nu til dags, altså. Ved I hvad? Jeg tror bare, jeg går hjem og spiser slik nu. Nå, men siden de så ikke er mødt op, så de er altså røget ud. Men nu er det første parceremoni, og I skal vælge jeres første partner. Så Gabers, værsgo at vælge din partner. Martin, din tur. Ja, og så Lise. Og Charlotte. Og så til sidst Maria. Hey, du har 2 skønne kvinder bag dig. Hvem vælger du? I think I choose Charlotte. She's kind of nice. Yeah, I think. Yeah. Så Maria, hvis du kommer herop til mig. Ja, du blev desværre ikke valgt, men fordi det er jeres første runde, så får du lov til at være alene. Så nu må I gå op på jeres værelser. Ej, Anders, det er lige ude det her. Kolonihave-vibes, bare med aircondition. Ja, skal vi ikke bare skippe konkurrencen og jamme hele ugen? Jeg siger dig, hvis der er musikquiz, så nakker jeg dem alle sammen med min golfkølle. Ja, for satan. Altså, jeg nægter at være her, hvis folk ikke kan sætte pris på en god vandretur. Undskyld, guys. Jeg skulle bare lige forklare analysehjulet til 5. klasse. Hvem fanden har taget min kaffe? Gabbers, det er totalt meget dig. Hvad mener du, Martin? Jeg står med min egen lige her. Ja, det så med alle de anklager. Det er det med det chili. Jean godt, du ikke har taget min kaffe. Hvad? Hvad mener du med det? Man, coffee's an illusion, just like the system. Så kører det sgu. Glædelig mandag. Er vi klar til lektier? Vi starter i Kina-bogen. Hej Maria. Hej, det var hyggeligt. Jeg glæder mig til at organisere mit vers. Det er godt, jeg ikke bor sammen med Martin, for det skal være helt lige. Ja. Stiller vi? Og så sagde min datter, at jeg var cringe. Cringe?
Jeg er da ung med de unge. Ikke, Henrik? Det er helt fint med dig, men er der nogen, der har kaffe måske? Og kan vi lave en lille alliance, eller? Det gør det godt. Perfekt! Ej, hvor bliver det godt, det her. Nu er vi nået til anden parceremoni, og for at spice det lidt op, så har vi splittet parrene ad, så nu skal I vælge nogle nye. Okay. Maria, du må gerne starte med at vælge en partner. Henrik. Martin. Ja. Christina. Og til sidst, Lise. Gabers, du har 2 dejlige kvinder bag dig. Du skal nu vælge en af dem. Ja, men jeg tror, jeg vælger Christina, fordi hun har et rødt hår. Ja. Lise, du er desværre røget ud. Vil du være sød at komme herop? Du er røget ud, så nu må du godt gå op og pakke dine ting. Og sige farvel til de andre. Wiedersehen. Hvor er kaffen? Hvor er kaffen? Goddag, de herrer og damer. Har I sovet godt eller hvad? Der er jo, som man siger, du har krydset en stor grænse. En varm, sort, koffeinindholdig grænse har du krydset. Attention, mon ami. I dag skal vi gætte franske gloser, eller drikke et shot af lunken kantinemælk. Er der nogen, der har noget water med nutid er, da det jo er i nutid? Den fejlede Alma Laura nemlig. Jeg siger det bare. Der var det. Der var det. Hej med jer! Hej Charlotte, Christina, hvordan ser man egentlig YOLO på fransk? Forkert, men kreativt. Jeg forstår ikke, hvorfor Henrik havde brug for at gøre det der mod mig. Altså, hvorfor? Skal vi jo spille spillet? Man, the game's playing us. Yep. Hvem har drukket min Cola Zero? Jeg havde altså kun granola. Om det tyrer simpelthen ikke. Ej, hvordan tror jeg, dine børn har det derhjemme? De har det sikkert helt fint. Otto, han leger sikkert med sine biler, og Saga og Vika, de er måske ude på trampolinen. Så tyrer det, folkens. Lad os se, hvem der ikke får kryds i den gode bog i dag. Kom til vores tredje parceremoni, så Gabers, hvis du bare starter med at vælge. Jeg vælger ikke nogen. Jeg vælger mig selv. Jeg er et med naturen. Værsgo at vælge. Og så Michael. Og Maria. Og så til sidst Charlotte. Nå Henrik, hvem vælger du? Jamen, jeg føler mig da rigtig populær i dag, og... Ja, on God, du fan om tax alle pigerne, mand. Ja, tak. Men jeg tænker, at jeg vælger Charlotte, for hun er også sådan meget ung med de unge, og det kan jeg meget godt lide. Ja. Så Maria, hvis du kommer herop til mig. Ja, så du er desværre røget ud af Paradise. Ja. Ja, så du må gå op og pakke dine ting og tage hjem. Hold kæft, jeg har fået langt hår, mand. Hvis vi vinder, ikke? Så er det direkte ned til Denise og få en klipning. Jeg har savnet så meget til den til nede, ikke? Den er også sød. Jeg har fandme også fået langt hår, mand. Ja, der har du. Ja. Der har du. Ils sont foutus. De er alle sindssyge.
Og Henrik, han har lavet 17 lyde i dag. En af dem lød som en ged, der blev kvalt i en kogeplade. Hej og velkommen til den sidste parceremoni. Nu stiger stemningen. Så Christina, hvis du vælger først. Jeg vælger mig selv, fordi de andre ikke kan fransk. Au revoir! Michael, hvis du bare starter med at vælge. Ja, og så Anders. Jeg vælger også Charlotte. Og så Henrik til sidst. I choose you. Yes! Nå Charlotte, hvem vælger du? Jeg vælger Michael, han kaldte mig sød, og jeg synes også, han er lidt sød. Ja, okay. Nå, Anders, hvis du kommer op til mig. Ja, så du er desværre røget ud, så du må gå op og pakke dine ting. Det gør jeg. T-shirts are the human's pale soul. This one is Når vi vinder, så køber vi t-shirter med vores citater på, ikke også? Everything's just a t-shirt on the pale human soul. Ej, nogle gange skræmmer han mig altså lidt. Fra Cola Zero Drama, mysteriske kaffestjæler og vilde dansetrin. Til hjertevarmende, dybe samtaler og totale sammenbrud. I aften er vi kun et skridt fra finalen, og det bliver intenst. Hvem skal vinde, og hvem må gå hjem med kun minderne, og måske mindre koffeinafhængighed? Nu er det tid til de fandeste der afgør, hvem der skal vinde Paradise Hotel for evigt. En af gangen så skal I vælge, hvem I synes fortjener sejren. Stille hen til dem, I synes skal vinde, og fortæl hvorfor. Christina, du starter. Så Tjørte, jeg vælger Martin og Henrik, fordi at Henrik han kan lave dyrlyd, og Martin han er basically et baguette med ben. Hvad fanden? Maria, din tur. Jeg vælger Charlotte, fordi at hun er min bedste veninde. Natasha, din tur. Ja, jeg vælger sgu dem, der forstår vigtigheden af søde sager. Henrik og Martin. Ja, kan jeg lige få noget hjælp her? Nej. Okay. Vi klarer den? Yes. Anders, hvem vælger du? Jeg vælger Henrik og Martin, fordi det var dem, der ikke fik mig til at lave så meget. Vi fører kæmpe stort nu, mand. Jamen, jeg vælger Michael og Charlotte, fordi de forstår vigtigheden af fotosyntese. Nå, men det ser ud til, at... Ej, undskyld. Hvad vælger vi? Ja. Jeg vælger Martin og Henrik. Yes. Jeg begge tysk. Og Wiedersnitzel, det er rigtig med det der. Og det er dermed afgjort med 4 ud af 6 stemmer, at Martin og Henrik har vundet. Yes! Så tillykke med det. Charlotte og Michael, tak for kampen. Men for Paradise Bofællesskab, så er kaffe, kage og kaos tydeligvis vigtigere end børn og bagtaleri. Yes! Yes! På Paradise Bofællesskab lærer vi noget vigtigt. Kærlighed kan bygges på meget. Tillid, respekt og et alt for højt indtag af koffein og dårlige dansetrin.
the meaning with life. It's more coffee and no rules. I'm still in the game, right? Right? It's a lie. Everything's a lie. All a gigantic hoax. Nothing's true. The government's lying.